Vi står midt i en genåbningstid, og det betyder, at vi nu kan samles flere. Vi går mod lysere tider, og også på socialområdet giver det her nogle gode nye muligheder for at komme tilbage i de fællesskaber, der har været savnet så længe. Ensomhed og isolation er noget skidt. Vi skal have flersomhed og fællesskabet tilbage. Det kan vi nu. Organisationerne kan åbne igen. Vi kan snakke sammen. Vi kan lege sammen. Vi kan spise sammen. Vi kan strikke sammen. Vi kan møde alle de dejlige frivillige og alle vores brugere. Vi glæder os så meget. Og lige om lidt kan vi mødes, ligesom vi plejer. Ude i foreningslivet, ude i klubberne, ude på værestederne, ude i genbrugsbutikkerne, der hvor vi plejer at være aktive. Opfordringen herfra er, at vi holder øje med, er vi her alle sammen, og er der nogen, der har brug for, at vi kontakter dem, opsøger dem, lader dem vide, at nu er vi i gang igen, og vi mangler netop dem. Det er rigtig vigtigt, at alle jer i organisationerne, alle i frivillige, og selvfølgelig også alle jer, der plejer at være glade for at komme til aktiviteterne, ved, at det er helt okay, at I møder frem igen. I behøver ikke at blive hjemme for at passe på jer selv. Selvfølgelig gælder stadig alle de gode råd med håndsprit, håndhygiejne, afstand, alle de ting, vi har vendet os til i den her tid med coronasmitte. Men så længe I husker det, så gælder det bare om at kaste sig ind i fællesskabet og komme tilbage til den hverdag, vi havde før corona. Nyd det rigtig meget og pas på hinanden.